Jan, både Ella og den anden. Ella tager først. Men jeg vidste ikke, hvor han får det på. Oh my god. Jeg vidste ikke, altså... Hvad er fra det? Hvad er spaghetti. Du kan ikke dreje den mere, vel, Mads? Ja. No. Ace. Yes. In reloading. Op for last up standing. Se. Jeg prøvede, at du har allerede. Der var nedlunder. Kan du ikke om på? Nej, det er mit dog. Jeg bliver trappet. Mathias, der er ikke! Pas på, pas på! Godt, godt, Mathias. Sæt bare de to, der sidder der. Ja, what? Åh, oh, det er bare lige der, fuck, mand. Så der, drenge! Ja, okay. Nej, det ved du, hvor nemt det er fra fodboldbanen? Du skal bare... Jeg bare gå ned ved fodboldbanen, og så efter det, så taler jeg lige til dig, okay? Det ses. 15 seconds left. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Jeg har ikke spillet med dig, Mathias, før. Mathias? Ja? Vel... Ja, hun er der. Godt, det der, Mathias. Fuck, han er dårlig aim, I'm the good boy. Camera! Okay, eller selv, jeg vil gerne klage. Min mærkelige ting kan gå igennem. Lækker ting, lige her. Lækker ting! Den er skudt. Godt, for jeg skal have noget airgaps på det her pis. Sådan der, drenge. Kasse. Nyt stød. Ash, hvor er der kæmpe? Op 4, last op standing. One friendly operator remaining. Åh, hvad er det der? Op 4, åh, Mathias! Bare lige min namsen. Twitch sound. Smoke. Hvor er det sidste? Ace. Nice. Er den fucking